Så lidt vind i Der er ingen herre. Vi kan indtur her. Den her min mand, han vandrer på mig. God skat, ja. Og det er lidt vindigt i dag, og så lidt koldt, ja. Men det er okay. Så vi er nu her. Den her min mand. Det er meget god lejlighed her. Ja. Og så her, ja, hvad er det? Ja, form. Ja, det er vist en parfum. Ja, det er det. En gynge. Hvad siger du? Åh, oh, ja, vi har været her sidste år. Det er Saskura. Det er meget flot sakura der. Det kommer snart i sommer. Det er meget blomster og så flot. Vi venter et par uger mere. Ja, ja. Det er meget tæt. Ja. Kan du se det? Ja, det kommer nu. Mange. Det kommer... Det er meget flot, altså. Det er alle grøntsager, det planer nu, skat. Ha, Anna? Ah, okay. Okay. Jeg tror, det kommer snart. Jo. Det kommer lidt af blomster nu. Ja. Ja, det er et lille hus her. For fugle her bor her, nej. Okay. Ja, jeg skal. Ah, det her er to. Jeg ser. Ja, ja. Det er meget blomst, der kommer nu. Ja, skal. Det er natur og blomster. Ja, skal. De kommer lige efter vintergækker og irantis. Okay. Det kommer nu mange her. Se. Hvad tror du? En blomsterfest. Okay. Er det fruskerfest? Nej. Ja. Okay. Måske spurgte dem.
Ah, det er flot. Det er flot. Oh, det er meget flot at lave nu. Ja, blomster. Og så den her, min mand. So cute. Oh. Jeg ser, det blomster kommer nu. Det er meget flot. Og så smager rigtig godt. Mmm, smager godt. Mmm. Det kommer blomster snart. Det er så stor. Kan du se? Den kommer. Hvad skal han? Ej, det er flot. Se. Det er flot, skat. Det er flot. Blomster. Det er fugle. Det er flot her, skat. Og her. Vi har været her også. Jo. Det er god plads for at gå en tur her, skal jeg. Det er meget natur, Anna. Jo. Se, der er mange mennesker også for at gå en tur. Men jeg kom på den vej med min mand, vi går en tur her. Kan du høre mange vind i dag? Det er flot og skat. Jo, den der. Se. Se. Jo, skat. Ah, hvor vi er nu, skat. Yeah, okay.